Velkommen til. Mit navn er Andy, og jeg er jeres vært sammen med Lykke og Mathias. I aften befinder vi os ved den gamle middelalderborg Østergård. Et sted, hvor historien stadig sidder i de kolde mure, og hvor fortidens ekko måske endnu ikke er forsvundet. Gennem århundreder har mennesker levet og kæmpet og mistet alt her. Men spørgsmålet er alle virkelig taget herfra? Sammen vil vi undersøge borgen, lytte efter uforklarlige lyde og forsøge at finde svar på det store spørgsmål. Er vi alene her? Er der nogen, der stadig vogter over Østergård? Sluk lyset, skru op for lyden og tag med på jagten på det ukendte. Jeg tænker lige, vi prøver at bevæge os stille og roligt ud i køkkenet. Ja. Lige nu der sidder vi ude i køkken. Jeg tænker, det her det er måske, jeg ved ikke om det her det er fungeret som køkken i alle generationer, som har været her på gården. Men jeg håber, at den vil kunne finde de samme ord, som den fandt sidste gang vi var her. Som vi ikke fik med på video, på baggrund af, at vi egentlig... Altså, stod vi ikke alle sammen og filmet? Jo, det gjorde vi. Vi stod alle sammen og filmet. Og jeg mener, vi havde både Canon-kameraer, Canon-kameraer, og måske også nogle night vision-kameraer, det kan jeg sgu ikke huske. Nu prøver jeg at starte en session. Og det var herinde, vi gjorde det sidste gang, vi var her. Hvor jeg faktisk endte med at lægge det hen på trappen. Og så skete der lige pludselig noget. Men jeg har en eller anden idé om, at hvis jeg starter det nu, så kommer der også til at foregå et eller andet. Er vi på SD-metode nu, eller er det på... Det er Phantom Chat. Okay, godt. Super. Det hedder egentlig bare session her, fordi så logger den det selv og gemmer det. Okay. Og jeg prøver at tænde den nu. Ja. Det der er med den her, det er, at den fungerer som en REM-pod. Og hvis nogen tænker, hvad er en REM-pod? Det her, det er en REM-pod, som der reagerer på berøring. Sådan her. Det den reagerer på. Det er egentlig samme princip som den her. Men den her, den siger bare ord. Så meningen med den her, det er egentlig, at hvad end der er herinde, det kan gå herind, og så kan det selv vælge et ord. Og så sige det. Og den kommer så ud med en kvindestemme eller en mandestemme, alt afhængig af, hvad man er i kontakt med. Men jeg tænker bare, vi skal prøve bare... Tror jeg, der er en kvinde her, som der laver mad til folk? Om ikke andet, hvis der er en, så prøv at bruge den her genstand, som ligger på bordet. Prøv at gå hen til den. Eller en mand. Ved døren her, hen mod mig, der var der jeg så med min egen orb, en hvid flyvende orb, der fløj rigtig hurtigt herover. En stor en, eller? Ja. Okay. Kom lige svirkende forbi her. Ja. Nu prøver jeg lige at debunk noget, okay? Nu prøver jeg lige at røre ved den her, så der sker noget. Okay, ingenting. Hvad plejer man at lave herinde, hvor vi er lige nu? Prøv at komme ind og snakke i den her. Er lyset for skarpt for dig? Hvis der er nogen, så prøv at gå hen til døren. Døråbningen.
Det I skal høre nu, opdagede jeg først under redigeringen. Lige her var der helt stille i rummet, men pludselig fangede mikrofonen på kameraet noget uforklarligt. En hvislende lyd, som et væs dukker op. Det lyder som om det sker lige foran kameraet. Hør godt efter. Hvis der er nogen nede for enden af gangen, så prøv at gå forbi de 2 bolde, som ligger på jorden. Hvis der er en lille pige. Jeg ved, der er nogen, der har snakket om en lille sort pige, som går igen. Hun skulle ikke være så hyggelig at møde, i hvert fald ikke efter savnene. Men hvorfor? Det ved vi ikke. Men hvis hun er her, kan hun så prøve at gå hen og så røre ved de 2 bolde, som ligger på jorden. I de næste sekunder skal I være meget opmærksom på, hvad der foregår nede foran bordet, hvor jeg står. Hvis I lægger mærke til det, så vil I se, at Lykke hun står fuldstændig stille bag et kamerastativ. Foran hende er et kamerastativ, hvor der simpelthen er noget lys, som der lyser hen mod gulvet. Mathias står bag ved bordet, og jeg står på den anden side, også bag bordet. Vi fanger det her på video. Hvis du er bange for, så prøv at røre ved de bolde, som ligger derhenne ved døråbningen. Hvis ikke du er bange for, så prøv at komme her og så prøv at snakke den, som står på bordet. Den står ved siden af kagerullen. Vi gør der ikke noget. Absolut ikke. Vi kommer med fred. Lykke, hun lægger en ballon, du må lege med. Du må gerne sparke til den, eller skubbe til den, eller gøre et eller andet. Du må gerne røre ved ballonen. Den gør ikke noget. Intet af det, vi laver, er farligt. Hvis du kender Lukas Krabbe, eller har hørt om ham, så prøv at røre ved de der 2 små kugler, som ligger på jorden. Agnete, er du her? Agnete? Hørte du det? Hørte du? Ja, jeg hørte et eller andet, der sagde sådan høj, et eller andet sådan råbelyd. Holy. Shit, sorry. Hold da op, vi skulle have en temperaturmåler lige nu. Altså. Fordi Agnete? Ballon. Bevæger ballonen Der så? sker bare noget hele tiden. Hvis ballonen den bevæger sig, så er den lige sagt shake derovre. Siger den shake? Den har lige sagt shake. Jeg ryste. Så I ikke ballonen? Den er også vendt opad nu. Min kamera, den går helt amok. Prøv at røre ved de 2 små bolde, som ligger derhenne ved siden af ballonen. Og gåsehud, du. Der er noget her, der kan. Energien er der. Jeg hørte altså noget på trappen lige før. Ja, men jeg havde det også... Det der kaldt på Agnete. Ja, prøv igen. Kom der Prøv til lige at kalde op. Agnete ud igen. Du skal ikke. Agnete, lille skat. Kan du ikke lige komme ned i køkkenet? Det er mig. Agnete, kan du komme ned ad trappen til mig? Jeg vil meget gerne tale med dig.
Hvem er Agnete? Ja, det vil jeg også gerne Det er vide. den der lille pige, der er et billede af her. Hed hun Agnete? Ja, Okay. det hænger lige derinde. Og Okay. Agnete har en hund på det billede. Agnete, jeg hører, du har en hund. Du må gerne lave en lyd, Agnete, hvis du vil. Det må du rigtig gerne. Prøv lige... Nej, der var ikke noget der. Jeg skulle til at sige ballonen. Men den er, som den skal være lige nu. Jeg vil simpelthen gøre alt for de der 2 bolde der, de gad at gøre et eller andet. Kan sådan en rampot aktiveres på en eller anden måde med hensyn til alt det gear, vi har her? Ja. Så hvis man tager den, så kunne den godt finde på at gå af her på trappen. Men gør den ikke det, når man er over antennen? Jeg tænker, Jo, den gør hvis, det ikke. hvis der er et eller andet, der bevæger sig ned ad trappen, så vil vi jo... Så vil vi kunne se det, ikke? Jo. Så er det lige før, vi skal prøve at lægge de der 2 bolde deroppe i stedet for? Ja. Lige derfor, jeg vil sige, det er måske bedre. Ja. Okay, jeg prøver bare lige noget, hvis... Men det er fordi, der ligger en telefon. It could be. Der ligger en telefon. det kan altså også godt. En Oculus. Ja, det kan også være din... Det kan også være mit lys. Jeg fjerner alt nu. Nå, men det kan godt være, at den lige skal kalibreres. Ja, bare lad den okay. være. Den går helt normalt igen. Okay. Hvad? Realize. Hvad? Realize. Realize. Find ud af. Find ud af. Find ud af. Hvad er du ved at finde ud af? Kan du ved at finde ud af, hvordan den skal få den der rampart til at fungere? Jeg er sikker på. Eller så er du ved at finde ud af det. Nå ja, Det kan være, det var det, den Ja. tænkte på det her. Nå ja, for jeg var ved at tænde den og sådan noget. Ja. Prøv at tage kuglen. Eller en af kuglerne, eller 2. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal have. Det er måske meget godt, der ligger en der Ja. stadigvæk. Ja, skulle der ske et eller andet. Ja. Og så ligger den der. Nu skal lige... Nu ser vi lige, hvad der sker. Det er en, som er ked af det. Ja, er vi enige om, at det var her, hun blev myrdet? Ja. Ja. Okay. Og historien er jo altså, til dem, der ikke ved det, at der er en kvinde, der blev myrdet inde her sammen med sin hund. Ja. Og vi aner ikke, hvad hun hedder. Men det, I ser her, ligner jo grandagivligt en hund. Og det her, det er faldet af tilfældigt. Der er ikke nogen, der har gjort det her ved væggen. Og det ligner altså en tegning af en hund. Det er jo helt fantastisk. Ja. Det er mega tilfælde. Ja, det er flot. Er du stadig inde i hullet? Og er det dig, der er deprimeret? Okay, her. Inde i riddersalen, Ja. der skal vi bare lige være opmærksom på den der dum. Den Ja, der er ja, den der er larmet. Ja. Ja. Var det rigtigt, at du blev fundet derinde i hullet? Eller er det bare et savn? Og hvad er dit navn? Kunne det være Nej, det er ikke Agnete. Det var den lille pige. Kunne det være Karen? Det var så et meget standard navn. Ja, så der har været en Karen her, Ja. der har boet her. På et tidspunkt en datter af
et forældrepar, der også har boet her. Ja. Hvor man fandt begge forældres kranier, og så... Ja, hvad skete der lige for det? Det er da crazy. Ja, det var, men de lå i en krypt, så Ja. der har været en tilknyttet krypt her. Okay. Og der har de jo så været blevet begravet, ikke? Så der er ikke rigtig noget skært. Det gjorde man jo ikke engang. Nej. Der er ikke noget skært i det, men det man så måske er lidt skært i, det er, at man finder nogle skeletter og... Ja. Ikke? Altså, Jo. til den kvinde, der har været muret inden, du er meget velkommen til at kommunikere og få din historie ud. Vi vil rigtig gerne tale med dig. Jeg ved ikke, om det er dig, der er deprimeret, og det kan jeg selvfølgelig godt forstå. Du har været udsat for noget, som er helt umenneskeligt. Jeg kan se, at der er en hund på væggen. Er det dig, der har lavet det? Hedder du Karen? Intet. Hvad var det for et navn, vi fik ind sidste gang? Det der som Torben Nej. Var det fik det? vi i hvert fald på... Gjorde vi det? Ja, Torben. Men der var også et andet navn, hvor han også hed det til efternavn. Thomas Thomsen. Var det sådan, det var? Ja, Thomas Thomsen, det er mig, der tager fejl, ja. Okay. Thomas, ja. Thomas Thomsen. Det var en eller anden, som der havde ejet stedet på et tidspunkt. Fandt piger ud af. Har vi ikke en spiritbox? Jo. Det har vi. Det der er givet, at vi tager en spiritbox her. Fordi hvis hun ikke kan kommunikere via den, og det er ikke sikkert, hun kan, så kan hun tale gennem en spiritbox i stedet. Ja, det var også min tanke. Men så kunne man jo nemlig sortere det der statisk fra, og så får vi ren lyd. Ja. Så. Ja. Trappen. Ja, jeg hører den giver sig. Den trappe der. Ja. Den derude. Ja. Der er nogen, der går efter os i hvert fald. Hvor er det? Nedunder. Nå. Jeg gør to mand. Jeg stemmer snakker, så hører jeg noget godt. Ja, jeg hører også bare ting. Det er som om, at der er noget indbrændt i det her hus her. Var det herinde, du havde værelse, inden du blev muret inde? Jeg kan ikke huske, om de sagde, det blå værelse eller det gule. Hvilket? Der, hvor hun havde værelsen, da det var. Det ved jeg ikke. Karen, nu er de to fyre gået. Kunne vi måske prøve at kommunikere sammen? Kunne du eventuelt røre den kugle, der ligger ved siden af murstenen? Så vil den lyse. Har du mod på det? Hvad betyder det? Hørl. Ja. Har du din telefon med her? Jeg håber ikke, den går ind og forstyrrer den. Det gør den ikke så længe. Du bare husker at sætte den på fly bagefter. Sker intet. Men prøv lige... Hurl, det kommer nu igen. Overjoyedly. Nej, Altså, det jeg bliver bliver koldt helt her. ulykkelig, når jeg ser sådan en General means to throw or propel something with great force. Henter I den der, så Altså, vi kan kast et få eller nogle andet. spirit box i gang? Ja. Etheric manifestations. Det der, det kunne den ikke engang finde han. Hvad? Det kunne den ikke engang finde han. Hvad laver I? What the fuck? Nu kommer der noget igen. Hvad siger den? Den går helt amok. Det er fucking koldt her. Etheric Det kan være, der vi... manifestations. Hvad siger den? Etheric manifestation. Der skriver den Den manifesterer sig. HURL. Det betyder, når du kaster et eller andet med fuld flor igennem luften.
Og så overjoyful, det kunne være en hund, der er glad, kan man sige. Ja, du ved. overjoyful. En hund, som er sådan helt kod. Ja. Og så etheric manifestations. Men Ham helt vil jeg ærligt, godt lige her. her, lige hvor jeg står her med Der hånden, er sindssygt koldt i forhold til her. det er ligesom at være ude i vinter. Ja. Lige har Ja, det med ja. hænder. Det er som om, at det er frostgrader nærmest lige der. Og det er ligesom om, det er rundt om os. Men det passer også meget godt med det var, at jeg sagde, at jeg hørte jo trin lige før. Holy cow, mand. Det synes jeg er helt koldt. Hvis den der ballon der, ikke? Den bevæger sig. Jeg husker i skørpinge, at den sprang. Ballonen sprang. Lad os prøve at se, hvad der sker. Jeg kan lige prøve noget. Er det ikke ansat rigtigt? Ja. Gør bare lige sådan der. Bare hvis jeg kan bedre se den. Så skal jeg slå den igen. Lige om lidt, der tænder jeg den her Phantom Chat, jeg har i hånden. Så prøv at se, om du kan finde et ord heri. Et eller andet ord. Vi har mærket dig det meste af dagen, når vi har været her, så vi ved, at du kan snakke ind i den her. Jeg ved, at du har energien til det. Skal jeg lægge den på stenen i stedet for? Og så gå væk herfra? Mærk det. Koge. Koge. Cold? Ja, Eller koge. Eller ligesom at koge. Okay. Hvad mener du med det? Hvad er det, du gerne vil koge? Eller hvad er det, du har kogt? Prøv bare at finde et ord. Kan du finde et navn derinde? Kan du finde et navn inde i den her, jeg har i hånden? Kan du prøve at finde Thomas igen? Prøv at finde Thomas igen. Iverkrabbe. Er du her? Holy! Lige da du nævner det, så bliver den helt rød dernede. Den skærer helt ud, og nu stoppede den. Lige da du sagde navnet. Prøv lige en gang til, du. Var der en af jer, der fløjtede? Nej. Men der fløjter. Iverkrabbe, er du herinde? Er det dig, der står ved døren, Iver? Ja, helt koldt på benene nu. Noget går igennem lige forbi mig lige nu. Iver, hvis du har noget, du gerne vil sige, så kan du sige det til mig i den her boks, jeg har her i hånden. Er det dig, der går rundt ovenpå? Iver, hvad var det, der skete i 1534? Kan du fortælle mig det i den her? Ja, prøv lige at se. Der bliver altså reageret på den. I må komme herhen og sige det til mig. I den her ting, jeg har i hånden. Prøv bare at sige det højt ud i lokalet. Og vi har jo nærmest sat i alle lokaler. Sådan, Ja. Det mest mærkeligste er ikke om. Det er samtidig, at der kommer noget.
Men det udvikler sig ikke mere til det. Men ellers er der bare fuldstændig dødt. Ja. Det eneste, jeg synes, det var vildt, det vi hørte før, det var altså, der lød sig som om, at der var nogen, der gik rundt. Ja. Men det var meget, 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 meget svagt. Ja, det var altså, som om det slet ikke var i den her del af bygningen, vi er i nu. Ja. Altså, det kunne lige så godt have været over i den anden side. Ja. Men jeg undrer mig, og der er en ting, jeg ikke forstår, det er, vi har en K2-måler til det ikke herinde. Ja. Den lyser bare helt normalt rundt. Der er ikke noget blink eller noget som helst fra den. Vi har brugt det her, og vi har fået nogle svar, der ikke giver mening. Det eneste, vi har fået, eneste svar, jeg synes, der ikke giver mening nu, er det der spoil, at det er som om, at der er noget, der er gået i berørelse. Ja. Der er en, der har fundet ud af det. Det var alt for Destiny Explorers. Det har været en mega fed dag. Vi har været her siden klokken 6 i aftes, og nu klokken 4 om morgenen, så vi er godt trætte. Vi tror også, at huset er lidt træt af os. Vi har været nødt til at sætte lidt musik på, for ligesom at vække dem. Ja. Der har ikke været så meget liv lige pludselig, men så fik vi en brandgod idé, og så skete der noget. Ja. Tusind tak, fordi I så med her fra Distinct Explore. Vi kommer selvfølgelig stærkt igen. Vi vil ikke sige hvor, men følg med. Og så pas godt på jer selv og på hinanden. Ja. Vi ses. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej.